Hej igen alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, wow, en masse ting, der var lige der. Ja. Men i hvert fald, i dag, der har jeg tænkt på, at vi lige skal sælge det her. Nej, jeg kommer til at købe det. Sådan der. No! Det er en drik på jeres terrasse. Men det så er tager siger. Au. Jeg kom til at hoppe ind i en gren. Yes, man. Jeg fik solgt det hele. Jeg har spist alle mine 20 æbler. Sådan der. Så smutter jeg lige tilbage og væk med det skilt der. Så smutter jeg lige tilbage og sælger det her. Sådan. Sådan der. Vi skal faktisk også have fundet Black Market. Hvor er det? Au. Ja, hvor det er mig, der har været med til at bygge serveren, så ved jeg jo godt, hvor det ligger. Så jeg giver dig en lidt større chance for at finde det. Nej, jeg kom ned i træet, så jeg ikke sætter mig task. Og jeg overlevede med 2 mit træ, ja. Jeg laver også lige en kiste. Hvorfor er der nogen, der har sådan nogle mega fede hus? Det er snyd. Der bliver nødt til at bruge det gammeldags. Dø, vagtbot, dø! Dø! Jeg har dig på den. Det der. Jeg tager lige det jern her med, og så sælger jeg det. Smadret vagtbotten, mand. Jeg har faktisk brugt 700 siden. Nej. Jo, faktisk. Jeg har brugt 700 siden sidste video. Okay, vagtbotten er dum. Så skal de finde det. Du skal ikke bare løbe fra mig, vel? Sådan der. Nu fik jeg lige 800 ind på min account. Nej, 100 kroner. Gå nu væk fra den vagtbot. Jeg hader ham. Nej. Jeg redder dig. Dø, vagtbot. Du må ikke dræbe ham, der er sådan shaker. Dum dum. Det dum. Det dum. Det dum. Det dum. Det dum. Det dum. Hvorfor ligger Eva troede? Han hedder Torben og mig, for det hedder ikke, hvad det virker. Shhh, for den. Det dum. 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 Ej, helt ærligt. Vagtbotten, dig. No. Hey, kan vi sætte dosør på vagtbotten? Gear. Du holder dig væk fra mit gear. Jeg kigger bare lidt. Du har sådan en mega OP sværd der. Giv mig. Jeg har ikke taget noget, jeg har kun den her. Jeg mener det, prøv at dræbe mig. Jeg kan. Ups. Vagtmand. Cool. Der er friheden nu. Hvor er friheden? Hvorfor er det så pænt derude? Gider du? Holy fuck, det er det OP. Du får det igen. Kom nu og giv mig det. Det her hvad jeg har senere. Yes. Ups. Jeg prøvede at komme efter vagtbotten.
Hvad skal der egentlig, hvis jeg slår dig? Dø og... Men vi skal lige have fået lavet lidt mere, end vi har fået lavet nu. Fordi at vi er egentlig kun lige død. Så jeg er faktisk... Hey, hvad er det for et hul? Nå, man kan ikke komme op der. Jeg prøver at kigge ved det her kæmpe træ. Det virker nemlig lidt mistænksomt. Der vokser sådan en kæmpe... Man kan ikke komme helt op på toppen. Hey, hvad er det her? Der er sådan et hul her. Det er... Ja. Det tror det er... BM. Hvad har vi fundet? Ingenting. Jeg har kun fundet BM, det er ingenting. Den vej ned. Wow. Hvad er der? Det er sygt svært. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og hun er vagt. Hvorfor jeg ikke sådan noget? Og så køber jeg lige sådan en der. Det er ikke på hacker. Ja, det var for sjov vi lavede det der. Men vi har bare fundet på. Jeg har ikke noget specielt. Hvorfor vil den komme meget og dig? Ouch. Jeg prøver at dræbe mig selv med sådan der. Skal løbes igen. No! Jeg har nemlig købt lidt jord til på vej hjem. Jeg døde. Af hvem? I BM kommer jeg til at åbne en lava der. Kom her og fight som en mand uden sværd, altså. Det var helt stort. Helt vildt stort. Og så kan jeg bruge det klart i hvert fald. Jo, men ikke åbne. Lad være med at slide af. Jeg spørger lige Kaumau efter om hun har nogle seeds. Dø, vagtbånd. Dø. Jeg fik 4 slag ind på vagtbånd. Dø. Au. Men det er faktisk allerede tid til vi skal runde af igen. Tiden går så hurtigt. Jeg vil gerne lige nå at få slå min rekord i at slå vagtbånd. 1, 2, jeg nåede det ikke. Jeg fik kun 2 ind. Nej, jeg fik 3. Kom her, vagtbånd. Jeg skal have 5 ind. Kom her og slås som en mand. Jeg slog stort min rekord, nu skal de til 1, Så 2, 3, er det tid til stjerne commands. 10. Jeg slog vagtbånden 10 gange. Bum, bum. Dobbelt så mange som du nu. Hej igen, vagtbånden. Nu skal jeg med. Og Gandalf får komme ind efter Ringens Herre. Jeg snakker om noget. Ja, jeg ved ikke lige hvad. Hej. Hvorfor kan jeg ikke komme ind i det her midt? Det er lige meget. Det er Nå, men i hvert fald, så vil jeg sige tak for at I så med. Nej, det vil jeg. Og hej. Hej. Vi ses i den næste episode. Hej.